fin. Un tuit de haut. Paulus. Ej, hvor er den sød. Det er svært. Hvis den kunne fortælle os, hvor den skulle hen, så kunne vi bare hjælpe. Det tror jeg, der er lige sat noget. Den er ret stærk, hva'? Ja. Kan jeg få den op ad bakken der? Den er på vej tilbage til, hvor den kom fra. Nå. Svært. Men det går meget stærkt. Ja, det gør det faktisk.